fået lavet tagrørsopgaven? Ja, altså den var rimelig let. Sindssygt let. Ja. Hvad så med trigonometriopgaven? Altså, jeg havde lidt problemer med at finde B. Jamen, altså, jeg plejer altid at få 12, og det gør jeg også den her gang. Det er 100% sikkert. Ja. Men altså, matematik har egentlig aldrig været vores problem. Hvad, Theodor, altså? Jeg synes, at vi har lidt problemer med pigerne. Jeg synes ikke, vi har deres opmærksomhed. Men altså, hvad vil du så foreslå, vi skal gøre ved det? Altså, Theodor, vi er nødt til at komme ind i kampen og lære at kommunikere med kvindemennesket. Altså, vi skal lære at forstå, hvordan de agerer. William, stop. Vi skal gøre den person, vi er. Sådan er det. Theodor, vi er nødt til at ændre os for at blive mere populære hos pigerne. Vi er nødt til at lære at føre os mere frem. William, det var du også selv om. Jeg ændrer mig ikke som person. Ej, ikke dig igen. Hvad ved du, Roman? Jeg vil bare se, hvordan de to bøsser havde det. Hvorfor skal du til hakke ned på os? Tror du bedre end os, hva, Roman? Bare fordi vi er klogere end dig, Roman. Din bølle. Den sved. Jeg giver dig buksevand igen, ligesom sidste gang. Hvad ved du med os, Roman? Det er et flot ur, du har det der. Du skal ikke røre det. Den kan sælge til et halvt lap, den her. Kæft, man taber ham der, Roman. Jamen altså, Theodor, det er jo lige præcis sådan som ham, jeg synes, der er rimelig nice. Han ved gang til, hvordan man skal føre sig frem i lyset og snakke med damerne. Jamen, han tog i mit fucking ur. Det er jo ikke i orden, jo. Altså, du kan jo altid købe et nyt. Det er jo ikke hans skyld, at han er sådan. Jo, det er lige præcis det, der er. Nå, måske burde jeg tage brillerne af og ændre mit udseende lidt. Jeg har det middeligt. Ja. Handlen? Nej, det burde vi gå igennem. Hvad? Er de ikke tilfreds? Prøv at høre. Vi har det reneste stof på markedet lige nu. Det er 98 rent pulver. Nej, hvad? Prøv at høre. Jeg skal have mine penge ind nu, når man er med. Men så må du sige til dem, at det ikke er i orden. Jeg skal have mine penge, okay? Hvad så, Theodor? Hey, hvad så, William? Hey, du skulle helt ændre stil. Ja, altså, min far han har fået ny stilling på arbejde, så der åbner nye muligheder op for mig. Men før, det kan du jo ikke. Det her det er jo vores stil. Man skal være den, man er, William. Det er det vigtigste her i livet. Nej, altså, nu er jeg begyndt at gå med kontaktlinser. Det er ligesom lidt mere cool. Og damerne kigger lidt mere efter mig nu. Jeg er så stadig den, jeg er. Jeg tror sagtens, man kan få det, man vil have ved den. Hvad, er det ikke på tide, du begynder at socialisere lidt og måske gå i noget andet tøj i stedet for de her gamle kluder, de her grimme briller af? Hvad laver du? Det er min stil, det der. Hvad så, William? Hvad så, Romeren? Kører det? Ja, hvad med dig? Stille og roligt, stille og roligt. Og så jeg tænkte på mig, der vi skal lige ud hænge ud. Ja. Ja, der er noget, jeg skal vise dig. Hvad så? Jeg skal huske. Det kan vi sgu da ikke. Det kan vi i hvert fald. Værsgo. Hey, William, er du nu blevet venner med Roman? Er vi så ikke venner mere? Altså, han er okay, så det ved sgu ikke. Så er vi bare ikke venner mere. Hvad er det, du vil gøre? Prøv at se her. Hvad? Kan vi da ikke? Det kan vi da sagtens. Prøv at se her. Det her, ikke også? Det gør os rige. Men det er ulovligt. Ja, men hvem kigger også, ikke?
Er det godt? Det krasser lidt. Krasser lidt? Ja. Det er sådan lidt kraftigt i starten, men Ja. det føles godt, ikke? Jo, det føles godt, men Det føles godt. Det føles... det gør lidt ondt. Så... Skal vi tage en til? Det kan vi da godt. Så. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Føles lidt bedre nu? Jeg føler det er godt. I'm Mike Chipos, man. I got this, yeah. Hey, det er politiet! Klokken er 17:05. Du er anholdt. Du er anholdt for at sælge stoffer. Jeg så det selv derovre ved gaden. Og jeg skal have dit navn og adresse. Hej Theodor. Hvad så, William? Lang tid siden. Hvordan går det med dit nye liv og sådan? Jamen, altså jeg var jo sammen med Roman, indtil han forrådte mig. Altså, vi kom helt ud på dybt vand, og vi solgte stoffer, og ja. Altså, jeg har fundet ud af, at jeg skal holde fast i de mennesker, der betyder noget for mig. Det er godt at høre. Ja. Vi kommer tilbage til den gamle. Vi skal aldrig sådan skille os ad, fordi Nej. vi kommer aldrig på dybt vand, ligesom I gjorde. Jamen, jeg har fundet ud af, at man skal altså, holde fast på det, der betyder noget for en. Så. Det er fandme godt at se. Ja. Kom her. Skal vi gå indenfor? Ja, skal vi ikke det? Oh, figure